Han sagde, at vi skulle hjælpe ham med at smadre ruden, så hjalp vi ham. Ej! Jalla, fjern dig derovre fra. Hej. Er det din bil, der er holdt her? Den er lige blevet stjålet. Det er rigtigt. Han er lige kørt herover. Jamen, hvorfor har I ikke fanget ham? Jamen, han sagde, at de var sammen med jer. Nej, vi var kun 3 kvinder. Der er en, der lige har smadret ruden, og så sagde han, at det var hans bil. Men han er lige kørt derover. Han er lige kørt den her vej. Vi står og hjælper ham med det. Vi troede sgu da, det var hans bil. Ej, vi var kun 3 kvinder. Det kan Han sagde, at I har bare taget bilen uden at sige det, så han sagde, at vi skulle hjælpe ham med at smadre ruden, så hjalp vi ham. Ej, det kan ikke være rigtigt. Jo. Det var din bil, der holdt her, ikke? Nej, det er den her. Din bilrude, den er blevet smadret. Det er blevet stjålet, din bil. Jalla, det er ikke hver gang, den går. Det var ellers en flot Mercedes. Is your car? It was here? Where is the car? Someone took it. Really? Hood. What? Yeah, but I think it's your boyfriend or something. He was smashed the glass and the problem. Sorry. La. Eller det er det skjulkamera, det er din bil, der holder derovre. Vi har bare lavet skjulkamera med dig. Ja, det er en prank. En bakker til Jarakum. Der er et kamera deroppe. Og et kamera der. Jeg smiler her. Hvad siger du? Det er vildt ubehageligt, fordi jeg har en hel masse planer i morgen. Kamera. Se det kamera der. Jeg vidste, der var et eller andet, der ikke hang sammen. Og den er sammen der. Er det okay? It was a good job. Kunne du lide, hvad du så følg Undercover TV på Facebook, Snapchat og YouTube. Undercover TV. Det er bare for sjov. Jeg kan se, der er et kamera derovre, der optager. Hold nu din kæft, mand! Fuck dig, mand! Hallo, mand! Hvorfor skal du lave sådan noget, der er lort? Hvorfor skal du lave sådan noget lort? Hvorfor er du sur? Jeg Hvad? Hvorfor skal du lave sådan noget lort? Jeg siger, der står et kamera derovre, der optager. Ja, hold nu din kæft, mand! Fuck dig, mand!